Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er Pastor Jon. I dag skal vi se på dåbens jødiske rødder. Vi skal se, hvad de første kristne sandsynligvis tænkte på, da de hørte talen om dåb af Jesu mund. Og også hvad de første tilhører hørte, da Peter sagde, omvend jer og lad jer døbe og lignende. Så det skal vi prøve at se på i dag. Hvad er det for noget, som den er baggrund for, den kristne dåb? Det første, jeg har lyst til at pege på, det er selve den her idé om renselse. Man havde jo renselsesbade på Jesu tid og så videre, og alt det havde så naturligvis sin baggrund i skrifterne. Måske det, som på en særlig måde den er baggrund for det her, det er fra 2. Mosebog kapitel 19, vers 10. Det er noget, som Gud siger til Moses, når han har vist sig for Moses, og så skal folket få lov til at se Guds herlighed. Og inden det sker, så siger Herren sådan her: gå ned til folket, du skal hellige dem i dag og i morgen, og de skal vaske deres klæder. Altså en renselse, der går forud for et møde med Gud. Man skal være ren, inden man kan møde Gud. Renselsen er sådan en forberedelsesdåb. Og noget lignende hører vi også i forbindelse med, da ypperste præsten bliver indsat. For eksempel fra 3. Mosebog kapitel 8, vers 6, så lod han Aaron og hans sønner træde frem, og han lod den bade sig i vand. Altså dåb forstås som renselse, en forberedende renselse, inden man møder Gud. Noget lignende hører vi også om de nysædmænd, når de tænker tilbage på, når de skal beskrive dåben. Ikke? Også tænk bare på, hvad Paulus siger til Titus, Titus brev kapitel 4, vers 5. Kapitel 3, vers 4 og 5. Men da Guds for frelsers godhed og kærlighed til mennesker blev åbenbart, frelste han os, ikke fordi vi havde gjort retfærdige gerninger, men fordi han er barmhjertig. Og det gjorde han ved det bad, der genføder og fornyer ved Helligånden. Eller tænk på, hvad Paulus siger til Efeserne. Efeserbrev kapitel 5, vers 25b til vers 27. Kristus har elsket kirken og givet sig hen for den, for at hellige den ved at rense den i badet med vand, ved ordet, for at føre kirken frem for sig i herlighed, uden mindste plet eller rynke, hellig og lydefri. Hebræerbrevets forfatter siger sådan her, kapitel 10, vers 22. Lad os derfor træde frem med oprigtigt hjerte i en fast tro og bestænket på hjertet, så vi er befriet for ond samvittighed og med læmet badet i rent vand. Og endelig 1. Peters brev kapitel 3, vers 21. Det vand er et billede på den dåb, som nu frelser jer. Ikke en fjernelse af læmets snavs, men en god samvittighedspagt med Gud ved Jesu Kristi opstandelse. Altså, man havde den her forudfattelse af, altså man fattede på forhånd det her, som Bibelen talte om, omkring renselse, og man forbandt den her dåb, som Jesus kom med, som en forberedende renselse til mødet med Gud. Det er også det, vi hører eksempler på her i de skriftsteder, vi lige læste fra det nye testamente. Vi kunne også have læst andre skriftsteder. Så en af baggrunden for den kristne dåb, det er forståelsen af renselsesbade og renselse, inden man træder frem for Gud. En anden ting, som selvfølgelig også danner baggrund, det er profetier om dåben. Profetier om dåb og renselse. Måske den væsentligste profeti, som handler om noget, en renselse, som skal ske i vand, er fra Ezekiels bog, kapitel 36, vers 25 til og med vers 27. Det er Gud, der siger: jeg vil stænke rent vand på jer, så I bliver rene. Jeg renser jer for al jeres urenhed og for alle jeres møguder. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et hjerte af kød. Jeg giver jer min ånd i jeres indre, så I kan følge mine love og omhyggeligt holder mine bud. Jeg vil stænke rent vand på jer, så I bliver rene. Jeg renser jer for urenhed, for møguder, giver jer et nyt hjerte, osv. Det ser ud som om, at lige præcis det her, den er baggrund for Jesu tale med Nikodemus. Nikodemus i Johannes Evangeliet kapitel 3. Her siger Jesus blandt andet i vers 5. Jesus svarede: sandelig, sandelig siger jeg dig, den der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige.
Han blev født af vand og ånd. Og her som fra Ezekiels bog, kapitel 36, der hører vi netop om det her, at man skal blive stænket med rent vand, og man får en ny ånd i sit indre. Ikke også? Så det er den her forståelse af, en forventning om, at en gang vil der fremstå en særlig dåb, en særlig renselse, som kommer en gang i fremtiden, sandsynligvis i forbindelse med Messias, når Messias kommer. Man hører også, at jøderne, altså uden for Jesus' discipleflok, der har jøderne også en forventning om, at der på en eller anden måde skal komme en dåb på et eller andet tidspunkt. De siger sådan her til Johannes døber. Hvorfor døber du så, når du hverken er Kristus, eller Elias, eller profeten? Altså man har en forbindelse om, at dåben er knyttet til Kristus, til Messias, ikke også? Eller til profeten, når profeten kommer, som sandsynligvis handler om 5. Mosebog, kapitel 5, vers 18, der i Moses profeterer, at der vil komme en profet som ham, ikke også? Ligesom Moses havde renselsen, så må den nye profet også have en renselse. Og Kristus, han er den Messias, der skal komme, altså kommer han med en dåb. Eller Elias siger jøderne også, når de spørger til Johannes, hvis du hverken er Kristus eller Elias eller profeten, hvorfor døber du så, ikke også? Hvorfor siger du det? Jo, fordi de har en forventning om, at sådan er det med Kristus, sådan er det med profeten, men også med Elias, når Elias kommer. Og det er sådan en forbindelse til Malakias bog, kapitel 3, hvor det handler om, Herrens engel skal komme, og Elias, der skal komme. Lad os bare lige høre de første tre vers i Malakias bog, kapitel 3, vers 1-3. Se, jeg sender min engel. Han skal bane vejen for mig. Herren, som I søger, kommer med et til sit tempel. Pagtsengel, som I længes efter, kommer, siger herskers herre. Hvem kan udholde den dag, da han kommer? Hvem kan bestå, når han viser sig? Han er som ilden i smelteovnen, som den lud, man bruger til blegning. Han sidder og smelter sølvet og renser det. Han renser levitterne og lutrer den som guld og sølv, så de på rette vis kan frembære offergaver til Gud. En gang vil Elias komme, så vil han bringe den her renselse, den her dåb, ikke også? Og derfor spørger jøderne netop Johannes døber, hvis du ikke er Elias, hvorfor i alverden døber du så? Så man har altså nogle af de her profetier om dåben. Men der er også et andet profeti. Altså den her fra Malakias er en af dem, den fra Ezekiel er en anden, men så har vi også en mere fra Joels bog, som ikke på samme måde handler om renselse, som Ezekiels bog gør det, og Malakias 3 gør det, men handler mere om fylde. Handler også noget om endetiden, men i hvert fald også noget om åndens fylde. Profeten Joels bog, kapitel 3, vers 1-5. Det skal ske derefter. Jeg vil udgyde min ånd over alle mennesker. Jeres sønner og døtre skal profetere. Jeres gamle skal have drømme. Jeres unge skal se syner. Selv over jeres tralle og trælkvinder vil jeg udgyde min ånd i de dage. Jeg sætter tegn på himlen og på jorden, blod og ild og røgsøjler. Solen forvandles til mørke og månen til blod, før Herrens store og frygtelige dag kommer. Og enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. For på Sions bjerg og i Jerusalem skal der være redning, som Herren har sagt, for de undslupne, som Herren kalder på. Så altså, man har sådan en forventning omkring dåben, fordi at man oplevede, at den var profeteret om. Så altså dåbens jødiske baggrund handler noget om renselse generelt, men også om profetier vedrørende renselse og fylde, ånds fylde. En anden baggrund, som de første kristne også knyttede til dåben, det var omskærelsen. Jeg tror faktisk ikke, at de første kristne, da de hørte om dåb første gang, og så tænkte med det samme på omskærelsen, men det er alligevel noget, som blev åbenbart for dem, både via Paulus og via apostlen Peter. Omskærelsen, det var jo det gamle pagts tegn. Når man var, blev født, så 8 dage efter fødslen, hvis man var jøde, så skulle man omskære som et tegn på, at man tilhørte Guds folk. Hvis ikke man ville lade sig omskære, så viste man dermed også, at man ikke var en del af Guds folk. I den sammenhæng siger Paulus i Kolossenserbrevet kapitel 2, vers 11-12, i ham blev I også omskåret, ikke med hånden, men ved at aflægge det syndige legeme ved omskærelse til Kristus, da I blev begravet sammen med ham i dåben, og i den blev også oprejst sammen med ham ved troen på Guds kraft, der oprejste ham
fra de døde. Omskærelse bliver altså knyttet til den kristne dåb. Paulus siger til menigheden på den måde, ikke også? Når I lader jer døbe, så bliver I omskåret. Ikke med hånden, men man vil aflægge det syndige legeme ved omskærelse til Kristus, osv. Peter, apostlen Peter, han siger noget lignende. Han siger ikke, bruger ikke direkte ordet omskærelse, men vi fornemmer, ligesom, det er det, der ligger bag. 1. Peter sprøv kapitel 3, vers 21. Det vand er et billede på den dåb, som nu frelser jer. Ikke en fjernelse af lemets snavs, men en god samvittighedspagt ved Jesu Kristi opstandelse. Paulus talte om, I bliver omskåret ved at aflægge det syndige legeme, og så peger han på dåben. Ikke? Også på samme måde siger Peter, ikke ved fjernelse af legemets snavs, men en god samvittighedspagt med Gud ved Jesu Kristi opstandelse. Hvad vil det sige, en god samvittighedspagt? Det vil sige, at du har en pagt med Gud. Og hvad er en pagt med Gud? Jo, en pagt kunne være, Gud, du gør det, så gør jeg mit. Men en god samvittighedspagt, det kan ikke være, at jeg gør mit, fordi hvad kan jeg gøre for at få god samvittighed over for Gud? Jeg kan ikke gøre noget som helst. Men se, hvis det er en evangelisk pagt, så handler det om, at han gør noget, og jeg gør ingenting. Jeg bliver døbt, og dermed får jeg god samvittighed over for ham. Så på den måde bliver dåben det nye pagtstegn. Her har vi altså set på nogle af de gammeltestamentlige forløbere for dåben. Dåben forstås som det her renselsesbad. Dåben forstås som en opfyldelse af profetierne omkring renselsen og omkring dåb. Og så omskærelsen. Der er også andre jødiske tanker bag den kristne dåb, som jeg tror, vi skal have med. Altså ting, som ikke måske direkte står i det gamle testamente, men som var i hovederne på jøderne på Jesu tid. Og det er særligt to ting, vi skal tage med. Det første, det er proselytdåben. Altså, hvad skal der til, når en hedning bliver jøde? Jo, hvis han er en mand, så skal han omskæres. Dernæst skal han døbes. Og endelig skal han bringe et offer. Omskærelsen, det ved vi, hvad er. Det er, at forhuden skal skæres af, og så man er som et tegn på, at man nu tilhører Guds folk. Dåben, det er altså den første renselsesbad, man foretager. En kvinde kunne ikke blive omskåret, så hendes tydelige tegn på, at hun nu bliver jøde, det er dåben, eller rettere sagt, det første renselsesbad, hun foretager sig, og så hun skulle bringe et offer. I dag kan man ikke længere bringe offer, for det templet ikke står, så nu er det særligt omskærelsen og dåben, som er tegn på, altså den første renselsesbad, som er tegn på, at man nu bliver en jøde. Så det var også en af de ting, som lå i baghovedet på de første tilhører til forkyndelsen af Jesus og forkyndelsen fra apostlene. Man havde den her proselytdåbs forståelse ind omkring det her. Og det interessante er, at for proselytterne, altså for dem, som var hedninger, som ønskede at blive jøder, der var altså tre ting, der skulle opfyldes. Omskærelse, dåb og offer. Alle de tre ting bliver også opfyldt i den kristne dåb. Kristne dåb, som bliver sammenlignet med omskærelsen. Den kristne dåb, som naturligvis også er en vanddåb, men også kristne dåb forstået som et offer. Vi bliver begravet sammen med Kristus i dåben, ikke også? Kristus, som er det fuldkomne offer. Så det var også en baggrund, som de første tilhører havde, da de hørte om dåb. Og så naturligvis også Johannesdåben. Mange af de første kristne, de var tidligere Johannes døbers disciple. I hvert fald så var der rigtig mange af dem, der kendte til Johannes døber. Johannes døber, som var den her profet, som stod frem, og han døbte folk. Og det ser ud som om hans dåb ikke var på samme måde som renselsesbaden, altså noget man gentog, men det var sådan en engangs omvendelsesdåb. Så det var også noget, som de første kristne tænkte på, når de tænkte på dåb. Og måske særligt på Jesu dåb, da Jesus blev døbt af Johannes. Ikke fordi Jesus som sådan trængte til det, men fordi Jesus trådte i syndernes sted og blev døbt på vegne af os. Derfor er den kristne dåb svaret til det, som Jesus gjorde for os i Johannes dåb. En sidste ting, vi skal have med omkring den jødiske baggrund for dåben, eller den kristne dåbs jødiske rødder, det er selve det græske ord baptizo, som er det ord, vi i det nye testamente forbinder med dåb. Det gælder både om vanddåben, og det gælder omkring åndsdåben. Og så er det baptizo, som så ligger bag. Det interessante er, at baptizo også foregår i det gamle testamente.
Det gør det ikke i de almindelige gamle testamentiske skrifter, som vi oversætter det gamle testament fra i dag, fordi vi oversætter det direkte fra hebraisk og aramæisk. Men for de første kristne, der havde det selvfølgelig havde de hebraiske skrifter, men hvis du ser på de skriftsteder, som bliver citeret i det nye testamente, så citerer de fra Septuaginta, en tidlig jødisk oversættelse af det gamle testamente til græsk. Og der er det interessant at se på Septuaginta, hvornår foregår baptizo i Septuaginta. Og det gør det faktisk ganske sjældent. Faktisk kun 4 gange. 2 af gangene i det, som vi i dag kalder det gamle testamente, og 2 af gangene i det, som vi kalder de apokryfe bøger. Apokryferne var også en del af Septuaginta. Selvom vi ikke normalt tager apokryferne med som en del af vores forståelse af den kristne Bibel, så var det nogle bøger, som jøderne, de første tilhører til den kristne forkyndelse, havde i baghovedet, når de hørte ordet forkyndt. Så altså, når Jesus talte om baptizo, eller i hvert fald apostlene talte baptizo, så havde de her ting i baghovedet. Først 2. kongebog, kapitel 5, vers 14. Det er fortællingen om Naaman, den syriske general, som eller herfører, som kommer til Elisa, profeten Elisa, på grund af sin spedalskhed. Han havde en jødisk tjenestepige, som har fortalt ham om Elisa, og nu kommer han så til Elisa og bringer mange gaver og så videre og ønsker at blive helbredt. Hvad kan jeg gøre for at blive helbredt, for at blive fri fra min spedalskhed? Og Elisa siger, at jeg kan have nogen som helst af gaverne. Det eneste, du skal gøre, det er at tage hen til Jordan, og så skal du døbe dig i Jordan 7 gange. Og da man bliver rasende over det her, hvad billeder han sig ind, har vi ikke flåder tilbage, hvor jeg kommer fra, og så videre, ikke også? Men det ender så med, at han rent faktisk gør det. Han lærer sig at døbe 7 gange i Jordan. Der står sådan her, 2. kongebog, kapitel 5, vers 14. Så gik han ned og døbede sig 7 gange i Jordan, som gudsmanden havde sagt, og hans krop blev rask som en lille drengs, og han blev ren. Det er altså et af de steder, som de første kristne læsere af det nye testamente forbandt med dåb. Fordi de kendte til ordet dåb, som også blev, eller baptizo, som også blev brugt i det gamle testamente, nemlig i 2. kongebog, kapitel 5, vers 14, omkring den her begivenhed med Naaman. De vidste godt, at det, som skete med Naaman, ikke var en jødisk renselse som sådan, og det heller ikke var en kristen dåb, men det var alligevel en historie, som den er baggrund for, den kristne forståelse af dåben, at dåben renser, at dåben helbreder, at dåben frelser. Det andet sted, vi har i det gamle testamente, som bliver brugt, det er Esajas bog. Og det er lidt interessant. Det er en del af en profeti, men så står der sådan her. Mit hjerte er faret vild. Esajas bog, kapitel 21, vers 4. Mit hjerte er faret vild. Frygten overvælder mig. Skumringen, jeg længes efter, er blevet min rædsel. Men ordet dåb forekommer ikke vel? Jo, det gør det på græsk. Ikke på dansk, men på græsk gør det. Mit hjerte er fart vil, frygten døber mig. Skubringen, jeg længes efter at blive min redsel. Det her ord overvælder, det er egentlig det græske ord baptizo, som ligger bag i Septuaginta, i den græske oversættelse af det gamle testamente. Og her betyder det naturligvis ikke en nedsænkning som sådan. Det gør faktisk 2. kongebog, kapitel 5, heller ikke nødvendigvis. Det er noget, der tyder på, at han går helt under vand, men det ved vi faktisk ikke. Der står bare, at han dypper i floden. Og her, så må man sige, mit hjerte er vel, frygten døber mig. Hvad i verden betyder det? Jamen, det kan selvfølgelig ikke betyde, at man bliver nedsænket i vand, fordi det har ikke noget med vand at gøre, men på en eller anden måde, så betyder det, at man bliver indhyllet, genvedet, altså sådan billedligt set, af frygten. Så er det 2 steder fra apokryferne. Først Judits bog. Judith, som var den her helt inde, som var med til at befrie jøderne for en belejring og for et angreb. Der står der om Judith på et tidspunkt, da hun var nede ved hedningerne og prøvede at lure hedningerne, sådan at jøderne kunne gå fri. Der står der sådan her, Judith blev 3 dage i lejren, og hver nat gik hun ud til kløften ved Betulia, og hun badede sig i kilden ved lejren. Hun badede sig. Altså hun, måske er det sådan en renselsesbad over det. I hvert fald så er det noget med at bade sig. Og der er det altså baptizo, som bliver brugt.
I Siraks bog, der står der sådan her, Siraks bog, kapitel 34, vers 30. Den, der renser sig efter berøring med et lig og igen rører ved det, hvad han så opnået med sin renselse? Her er det ret tydeligt, at det har at gøre med renselse, altså i jødisk forstand. Men der er det altså baptizo, som bliver brugt. Så de første kristne, hvad forbandt de med forkyndelsen af dåb fra Jesus og senere af apostlene, da de hører den græske forkyndelse, som Nysmet er jo skrevet på. Så hvad forbinder de så med dåb? Jo, det forbinder de i hvert fald med renselse. Det er sådan en meget stærk betydning af det, og en forberedende renselse på at møde Gud. Så forbinder de også med vand, med ånd og med ild. Med vand, for eksempel fra Ezekiels bog, kapitel 36, men selvfølgelig også på baggrund af renselsesbade og lignende. Ånd, jamen sådan som Joel profeterer det om i kapitel 3, og Malakias i sit tredje kapitel, og ild, også fra Malakias 3. Så har de sandsynligvis også tænkt omskærelse, i hvert fald da apostlene lagde op til det, som Peter gør det sådan indirekte, og Paulus gør det direkte i Kolossenserbrevet. Så har de også tænkt på det her med proselytterne, altså de hedninger, som blev jøder. Hvad er det, de gengik? Jo, de gengik omskærelse, dåb og offer. Og så har de selvfølgelig også haft Johannes dåben i baghovedet. Men altså også selve brugen af baptizo, som forekommer ganske sjældent i det gamle testamente, i den græske oversættelse og i apokryferne. Altså de her ting har denne baggrund for de første jødiske tilhørere til, hvad den kristne dåb egentlig er. Så den kristne dåb er som sådan ikke noget, der kommer ud af den blå luft. Der var nogle ting, som den er baggrund for den. Nogle af de ting har vi set på i dag. Jeg håber, det bragte jer en lille smule dybere ind i skriftens forståelse af dåb. Der vil selvfølgelig komme nye videoer også omkring dåb, hvor vi går mere i dybden med den nytestamentlige forståelse af dåben. Tak for nu.